Hej. Hej Anders. Hvad skulle du sætte dig ned? Sæt mig. Nej, min kæreste hun har bestilt tid til noget massage. Ja, det er her. Det er hjernemassage. Okay. Ved Trine godt det? Altså din kæreste, som har bedt dig om at bruge lidt mindre tid på toilettet end 35 minutter. Og så var jeg lidt træt af, at du barberer dig over hendes tandbørste. Ja, det ved hun godt. Okay. Det er solsikkevej 11 det her? Det er solsikkevej 11, ja. Det er parterapi for mænd. Hvordan kan det være parterapi, hvis det kun er mig, der er her? Det er fordi ofte så tror par simpelthen, at de har brug for hjælp, når det i virkeligheden kun er manden. Er der noget, du gerne vil tale om? Altså nu når jeg alligevel er her, så synes jeg måske, det er lidt træls, når Trine har brugt bilen, og hun aldrig rigtig ryddet op efter sig selv, og tomme krisposer og tomme colaflasker, altså. Hun putter meget lige ud i affaldskontainer. Det er altid mig, der skal ud op ind i bilen, når det er, de skal derud. Godt, må jeg lige stoppe dig der engang? Ja. Det er super dejligt, du deler. Det er det virkelig. Men har I egentlig nogen børn, Anders? Ja, vi har en enkelt. Ja, hvem har født det barn? Ja, det har Trine. Det må have været hårdt, tænker jeg. Det var faktisk lidt lang nat. Jeg var også helt smadret ugen efter. Ja, så det skrald i den bil der, ikke? Tror du, at du kan lukkes til ligesom at åbne bildøren selv? Lige gå ud til container, åbne låget og plop det i. Kan jeg måske godt. Og de der lange besøg på tynden, ikke? Blev hun syg efterfølgende? Ja, det gjorde hun. Skal vi ikke bare sige halvandet minut? Det tænker jeg sagtens, du kan. Så en lille lyntur, ikke også? Kan jeg vel godt. Ved du hvad, vi når faktisk ikke rigtig mere i dag. Men du kan bare fortælle lidt af min sekretær. Det bliver de små 1700. Nu var det jo faktisk en gave for Trine der, så den tror jeg faktisk, at hun betaler. Hvad er det strækmærker? 1700. Herude.